står vi her ved traktoren på det gamle landsted. Hun var sproglig, og jeg var matematiker, og så var vi til fest, og så går det jo sådan. Det tit går, hun inviterer os på cigaretter. Dengang kunne man ikke få cigaretter. Det var meget, meget svært. Det var under krigen, så... Så dansede vi, og så gik det jo slag i slag, og så... På den måde har vi jo holdt sammen på godt og skidt. Vi mødtes på gymnasiet i Nyborg. Jeg kom fra Ølgod og skulle på kostskole. Og så vi hinanden, efter jeg havde været der en uge. Der var vi til en fest, som man altid laver på gymnasium, når der kommer nogle nye. Og så havde jeg som sagt de der cigaretter med fra før krigen, som min far havde gemt. Og der havde jeg fået nogen med, så alle... blev stærkt forelsket i mig, på grund af de cigaretter. Men siden har Ove og jeg kendt hinanden. Sådan. Ej, sådan har man mange sjove oplevelser med dyr herude, det har man. Er vi færdige, mon, tror du, med at fodre på? Ja. Det tror jeg. Det er det. I vil ikke meget for at flytte herfra, han? Nej, det var synd at sige. Altså, som jeg fortalte, så tog hun jo gerne flytte herfra, men... Jeg kan ikke rigtig finde mig i at flytte herfra. Nej. Fordi der er jo dejligt. Ja. Bare det at sidde herude og kigge ud over vandet og... smitte brød ud til fisken og sådan noget. Jamen det her sted, det har i alle årene været helt dejligt at bo herude. Både naturen og også huset. Jeg elsker blomster. Det gør jeg. Mad. Både at tørre dem og lave kranse af dem og også friske. Det gør jeg. Jeg synes, det er... Og også vilde blomster, vi har altid gået, og børnene plukker også, det kan jeg se stadigvæk. Det har de åbenbart været vant til, fra de var små. Så snart de er ude i skoven, så kommer de hjem med en mærkelig buketter. Og det er jo dejligt. Du går på jagt? Ja, ja. På jagt, det er med det. Jeg er ikke nogen inkarneret jæger. Nej. Men jeg er da, og jeg er heller ikke særlig god til at skyde. Hvorfor gør du det så? Jo, fordi det, der er et godt kammeratskab, og så kommer vi ud i fri luft og ser ens hund arbejde, og det er jo det, der er noget ved. Ja. Det er det, der er virkelig er. Nu er Stine ved at være så gammel, at den bliver noget træt. Men så må den jo klare det, den kan, og så er der ikke noget. Jo, jo. Men den kan godt hente en anden sted, ikke? Ja, ja, og ja, det kan den, og den kan også komme med en fasan og sådan noget. Nu har vi jo jagt oppe hos Anders Havgård i Førstrup. Så har jeg jo selv jagten her på de her fem tønder land over bag ved at få et tak. Ja, jeg elsker at lave kryds og tværs. Det gør jeg. Helst de svære. De lette er der ikke så meget i.
Udal! Nu kommer de. Der er så frygteligt glas herude. Jeg håber ikke, der er nogen, der falder. Jeg skal lige prøve at kalde på den. Ups. Kom så, Per. Kan du høre? Nu kommer den. Det var godt. Skal du have mere? Det var ikke mange sekunder, så kommer fisken. Se der. Kommer det. Og så kommer fårene, de kan også høre os. Kom nu. Jeg synes ikke, vi snart skulle have noget frokost. Kommer. Kommer det? Kommer det af sig selv? Ja, det kommer helt okay, af sig selv. Det var jeg ikke klar. Må det ikke, jeg skulle til at rette det an? Du kan bare begynde at rette an, så laver vi det meget hurtigt. Ja. Er du lige på sved? Ja, det mener jeg, at grønske, det sagde de, at tilbage i morgen. Ja. Jeg regner med, at I kunne lide en fisk, jeg kan. Det er næsten lidt højt, jeg tror. Kan I lide sild alle sammen? Ja, det gør jo ikke noget. Nej, nu. Ja, det kan du godt høre. Det var godt, skat. Ja, det var fordi, jeg skubbede til. Nå. Ellers tror jeg ikke, den kan høre. Nå, du er en skat. Du er en kæreste. Jeg har problemer med at rene strømper på. Men det er jo hårdt. Det er også hårdt at holde det. Ja, der er, altså, jeg prøver. Jeg holder jo så meget, jeg kan. Altså, græsse kan du nok se. Det er jo lidt langt. Det skulle have været slået. Men det har jo regnet hver eneste dag, så er det ikke til at slå. Nej. Og så der, har jeg også haft slået rundt omkring søen også, men det gør jeg ikke. Ja. Der er der meget at holde, men to påstår, der er meget mere at holde inde, og det har hun måske ret i. Og hun har jo også sine svage leder og alt det der med sin ledgik, så det er ikke nemt. Nej. På et eller andet tidspunkt, og det bliver måske nok til næste år, så flytter vi herudefra. Jeg håber ikke, det er ærgerligt. Ja. Det er også skønt at komme ud, altså. Ja. Ja. En. Ja. At miste nogle af sine nærmeste, det vil være helt umanerligt forfærdeligt. Det har vi også talt meget om, Uwe og jeg. Det at miste hinanden, det er, må være rædselsfuldt. Det må det. Hvad er det bedste, der kunne ske? Det er, at vi får nogle gode år. Og to ikke bliver dårlige, og vi kan få økonomien til at hænge sammen. Det skulle vi nok kunne med vores pension. Men, og at vi får lov at leve og nyde vores børn og vores børnebørn, og måske eventuelt alle børn. Bestemt et meget lykkeligt og meget, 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 meget spændende liv.